dag skal vi spille Binding of Isaac. Ja, det skal vi spille i dag. Så hvad for en skal vi vælge? Og hende her pige kan jeg godt lide. Nu går jeg ned. Det var easy at drikke den. Og der kommer en edderkop nu. Hvis jeg vidste, hvorfor gik jeg ind? Det giver faktisk ikke noget. Hæ? Jeg kan ikke bruge den til. Vent, hvis jeg gik der... Nej. Jeg havde også fluer, de kan stresse lidt. Jeg havde også de der. Hver en skal slå et halvt liv. Nej. Har fået en helt ægte boss. Jamen, de går jo den... Jeg skal fjerne lorten, for det skal komme forbi. Så går det derovre. Der er der noget i lorten. Jeg leder kun efter lorte ting. Nej. Der kommer hele tiden lorte. Jeg ødelægger dem, så jeg kan få penge. Nej. Nej! Så siger jeg ikke, at jeg dør nu, vel? Dø. Den der lort dræber mig. Nej! I dag skal vi spille 7 runder, så nu mangler vi faktisk 6 runder, ja. Hej, det håber jeg ikke. Ja. Sådan der. Ej, hvor er tæren. Jeg tager chance. Det var en dårlig idé, men... Men
det er en laser, den kaster, eller ikke? En laser kaster det. Nej, jeg skal til at gå ind. Ej, det var... Burde du være igen med 6 runder til? Det betyder, at der er stadig 6 runder. Ja. Det er godt, du ikke fandt den her rum. Vi ses flue om 3, 2, 1 nu. Har jeg ikke fået nøgle? Okay, alle har set ind i en nøgle. Den er dårlig. Eller nej, den var faktisk god. Den er dårlig, den her. Nej, den var også god. Og jeg fik den, det var den samme. Men stadig, jeg får det samme. Den er stadig. Nej, herovre har jeg. Men du skal hen til post. Nej, jeg åbner den her. Jeg skal gøre det. Nej, mand. Jeg har allerede bare snart blivet dræbt. Jeg skal bare dræbe fluerne, så er det klart. Det tager lang tid til at tage hende op, altså. Ikke så meget lang tid. Jo, bare lidt. Han er lidt i tjern, det kan jeg godt nok sige. Den er hvid. Okay.
Ej, jeg saboterer herovre. Jeg skal ikke derhen. Ved du hvad? Nej. Nå, nu skal jeg ind i vand. Var der ikke en vent herhen? Jo, nu er lige der. Okay, han drømmer, at han har set en mor. Han krammer, og han sparker ham. Okay. Nej, ikke edderkop tid nu. Jeg hader edderkopperne, de dumme. Der er to fluer rundt omkring. Der er ingenting herinde, jeg ved. Se, der er ingenting. Her. Og se, nu er der ingenting. Se. Hvordan går man den vej? Skal man søge på her? Ups. En rød slags i stedet for den røde, eller grøn. Den røde slags i stedet for den røde. Nu. Jeg håber han er god. Åh nej, det var den der. Det var ikke godt, at du brugte den så tid. Yes, man. Hvad skal jeg tælle med? Nå, nu går jeg igennem vinden. Okay, jeg drømmer egentlig, at jeg får en gave, og så får jeg et hår. Eller hvad? Jeg forstår ikke helt, hvad det er. Jeg kan jo ikke dræbe det her. Det er svært, eller det ser ikke svært faktisk på vejret. Ja. Nej, det der, det hedder jeg. Der. Hvad skal jeg nu gøre? Hvad skal jeg nu gøre? Nu er det en tilbage. Jeg er seriøst lige ved at dø.
han ikke komme her nu? Endelig en key. Nu har jeg to. Nej, mand. Jeg har slet ikke. Jeg har ikke tid til det her. Jeg gider ikke dø. Den her brune, hvad gør den? De giver 100% penge. Nej, det er en bombe. Okay. Jeg sagde jo, der kom penge nu. Ej, nej, det gør jeg ikke. Jeg har kun noget sæt liv. Okay, nu har jeg 5 liv tilbage, tror jeg. Lad os bare sige det. En krone. Jeg kan ikke bare åbne den, kom. Hvorfor ser jeg sådan ud af mig? Det har jeg ikke gået ind, kan jeg se. Der er der en bille, eller er det noget? Sådan der. Åh, jeg håber ham. Jeg dræber alle sammen. Kom nu. Jeg gjorde det den anden gang, det betyder, at jeg kunne godt gøre det den anden gang. Ja. Eller for så, vi gør det ikke 5 runder, vi er faktisk 3 runder mere, fordi... jeg kan ikke snakke nu. Det kan jeg godt forstå, jeg ikke kan få selv. Jeg kan selv ikke forstå, fordi jeg ved selv, hvordan det kan de mig selv. Ej, man, hvor er det grimt, jeg bruger. Det er, hvis vi får starten, shoot.
kan jeg ikke mere. Eller jo, det kan jeg godt. Dø. Der. Hvad hvis jeg klarer den? Ham her kan godt skrive jer. Og jeg gjorde det. Nej! Ej, det her det er den sidste runde. Jeg kan ikke mere. Jeg skal også det her meget. Dø nu. Jeg fik 5 bare for 1. Ved det? Ej, ikke den der hoppeting, vel? Her. Jeg kan godt lide den faktisk, fordi den kan ikke gøre noget. Du kan kun hoppe. Og så er det fast blod. Jeg kan godt lide den her boss. Det er den nemmeste boss for mig. Bælte, far. Det er bælte. Den bælte. Eller... Jeg kan ikke forklare det ordentligt. Jeg ved godt, hvad det betyder. Jeg holder en blomst, og der er en, der kaster en basketball på min hoved. Jeg gør den. Jeg har allerede gået til boss. Nej, hvad er det? Jeg har ikke glemt, hvad den gør. Okay, det kan jeg godt nok se, at det ser. Det på med at komme. Jeg er allerede ved at dræbe. Jeg
ham med det. Det sagde de jo. Ja, det var irriterende det. Tak. Åh, tusind tak det. Eller vent, jeg kan godt købe det faktisk. Det var stærkt. Nå. Tusind tak for at I så med den her video. Husk at like og subscribe og klik på klokken. Og så ses vi bare i næste video. Ses.